Der er en del af jer, der har efterspurgt, at vi afholder nogle challenges her på kanalen. Og vi hører selvfølgelig, hvad I siger, både med gedefiskeriet og med havrefiskeriet. Så i dag der er det Anders herude med igen. Vi skal prøve at se, om vi kan fange nogle tidlige forårsørder, og forhåbentlig nogle store nogle af slagsen. Og challengen i dag, det bliver jo... Det bliver nogle krasse farver mod nogle neutrale farver. Lige præcis. Så her til at starte med, så slår vi simpelthen om, hvad det er, vi kommer til at fiske med. Hvem der starter med de krasse, og hvem der starter med de naturlige. Ja. Og så efter en time cirka, jamen, så bytter vi rundt. Ja, så vi sætter lige et lille stopur, så hver time, der ringer stopuret, så bytter vi. Fordi alle ved jo, at jeg er 10 gange bedre end Anders. For at gøre det endnu mere fair, så fisker vi begge to med fluorocarbon forfang, cirka en 60-70 cm. Ja. Og så fisker vi også med de samme type blink. Så når vi fisker med for eksempel en sandil, så er det sandil neutralt versus sandil i krasfarver, eller et pladeblink eller en gennemløber neutrale krasfarver. Men hvad vil du helst fiske med? Altså, jeg håber på at kunne starte med nogle krasfarver. Det er egentlig også det, jeg gerne vil. Så skal vi tage sten, saks, papir om det, og så ser vi. Sten, saks, papir nu. Nå. Ja. Ja, nu trak jeg jo egentlig 19 ved at skulle starte med de lidt mere naturlige farver. Nu var jeg håbet på at kunne få lov til at fiske med de krasse. Men altså, vi har jo ikke været ude at fiske nu, og vi ved ikke, hvad det er fiskene. De ved lige præcis i dag, så det kunne jo godt være, at det er de naturlige, der bare sparker røv derude. Jeg har tænkt mig at starte med sådan en Seeker her, i en 13 gram, i en naturlig blå farve. Det, jeg elsker ved Seekeren specielt, det er, at altså, i spændstoppene, den roterer meget en akse og nærmest flakser ud til siden. Det er forholdsvis koldt i dag. Det var, da jeg kørte i bilen, 3,5 grader stod der. Så masser af spændstop, det tror jeg er vejen i dag til at få fiskene til at hugge. Så nu må vi se, om det kan lykkes at fange lidt på de naturlige farver. Nu er jeg jo så heldig at få de krasfarver, og det er lidt det, vi begge to har troet på i dag. Mest af alt fordi vi står i februar måned, og vandet det er stadig koldt. Men det er på vej deropad, så måske neutrale farver, det kommer til at overraske. Så jeg starter med også en Seeker, og det bliver så i en lysrød eelpout farve. Vi får rigget op, så er det bare ud til vandet og se, om vi kan få en fisk eller to. Nu er vi kommet ud på første plads her og skal til at begynde at fiske. Forholdene i dag, det er sådan rimelig meget blæsende, som i rigtig meget blæsende, men relativt klar vand i hvert fald, og en strøm, der går indad på tværs her. Vi kommer til at fiske over et område, hvor der er pletvis tang, og så ellers sandbund, eller sådan lidt mudderbund. Lidt sådan fjordforhold. Og det er jo forhåbentlig her, at fisken de kommer til at samle sig i dag. Så vi skal fiske et godt stræk af her på en lille kilometer. Der var fisk. Ja, det tegner godt. Ja, vi skal fiske stræk af her på en lille kilometer. Og så håber vi finder fisken et eller andet sted. Sådan. Der var den sgu. Det var første fisk. Og så på... se om vi kan få den her op. Fin en. Hurtig afkrogning. Så 1-0 til krasfarverne. Jeg tror, vi har cirka en halv time igen, før vi bytter rundt, og så må vi se, om det er fiskeren, der er bedre, eller det faktisk er farveren, der fungerer. Men 1-0. Det var første fisk derude, og så på krasfarver. Som sagt, så har vi en halv time tilbage, og ja, altså hvis der er én fisk derude, og den gider at hugge, så kunne man jo lidt håbe, der var nogle flere. Altså det er stadig så koldt, tænker jeg, at de stadigvæk går i stimer. Så nu skal vi egentlig bare, vi lader være med at vade så fandens meget ud mod det område der, men egentlig bare kaste over det område, som vi fik fisken i. Det var sådan mellemhurtigt, og så med lidt spindstop, og så kom den egentlig bare samlet det op. Så det tegner godt. Ja, og fisk. Nej! Den var god, den der. Fuck, det var fint. Så har vi fundet det bare. Ja, den sprang fremme der fri af vandet. Så bliver det tid til at skifte, så jeg må sige farvel til krasfarver og pænt goddag til neutrale farver. Og jeg tror, vi kommer til at skifte til noget sandil derinde. Det er ikke fordi, det har givet sådan vanvittigt mange fisk det her, så nu prøver vi også lige at skifte arven og se, om det kan hjælpe. Så bliver det min tur til at prøve noget neutralt, og vi skifter over til sandil. Og der tænker jeg egentlig at prøve den her frakkert her. Det er en relativt lille version, og så er den egentlig i kobber med mørk ryg. Og kobber, det synes jeg virker rigtig fint her, i hvert fald i foråret. Nu er det godt nok lidt tidligt forår, men hvis jeg endelig skal fiske med noget neutralt, så kunne det altså godt være den her. Det begynder bare at regne nu, så jeg tænker bare, at vi skal ud og lige at få testet. Så nu tager jeg i hvert fald hul på anden time. Det var ikke meget første time den gav, men må ikke anden time bliver bedre. Den sol, vi lige havde der i morges, det
det skifter altså bare til en rimelig heftig by, og ikke det mindste sol nogle steder. Så det er ikke helt optimalt odds, men vi kører på. Jeg tror stadigvæk, at vi sagtens kan få i hvert fald et par fisk, men jeg havde da godt lige set, at det ikke regnede. Men hvad fanden, nu er vi kommet ud, så lad os da bare prøve at give det et skud. Det var ikke lige en del af planen det her, men om ikke andet, så står det bare ned i stænger, altså som i regner helt sindssygt meget. Det der med regn og havørder, så nu tænker jeg lige nu sætter vi altså lige her og lige rider den her regn ud i hvert fald. Lige får noget mad, noget drik, og så må vi til ud. Fordi regn og havørder og regn og kamera, det er bare ikke lige den bedste kombi. Håber det stiller af i hvert fald. Ja, må ikke. Timen den er jo ikke helt slut endnu, men det afholder sig ikke fra at skifte lidt avn. Så jeg har skiftet sanddealen ud med en avn fra DC Lures. Her en hvid farve med nogle lyserøde prikker på. Vi tænker, den går ind under de krasse farver nu her, hvor den har et lyserød på sig. En super fed farve, specielt her til nu, hvor det stadigvæk er en smule koldt, og vi har haft rigtig svært ved at få fiskene til at hugge. Vi har kunnet mærke dem nappe til dem derude. Så vi satser på, at de her, det gør jeg i hvert fald, satser på, at de her små prikker her, og den hvide farve gør udslaget nu her. Så lad os se, om det ikke kunne du. Ja, så. Lander. Ja. Ja, fedt, mand. Den tog langt ud. Ja, den gør så. Er den god, eller? Ja, den føles bedre. Nu kommer den ind bagved dig, sådan set. Få lige pas på. Hvor er den? Den kommer her. Shit. Den er fin. Den er fin. Ej, den er rigtig... Hold den. Rigtig god fisk. Det var på krasfarve igen. Det var på krasfarve. Der kunne godt danse et mønster. Ja. Den vil ikke med ind der. Den vil egentlig hellere på land. Ej, den er fin. Det er faktisk rigtig. Ja, den er faktisk rigtig fin. Shit, den er bare ikke færdig. Hold nu kæft, hvor en flot. Nej, hvor en... Eller, man må ikke bande, men... Pas på. Sådan! Ja, tak. Sådan, mand! Fedt. Hvor en flot! Den er blank. Den er blank og det hele. Ej, prøv at se prikkerne på hovedet af den også. Ja, fucking sweet, den er også tyk. Sådan, mand! Så lykkes det. Hvor er det fedt. Så lykkes det endelig. Finde en fisk med lidt størrelse på. Smuk fisk omkring de 55 cm og bare knaldblank. Den tog faktisk tæt helt ind under land. Og det er egentlig den sidste plads, vi har tænkt os at fiske af, inden vi vil rykke videre med bil og det hele. Vi har haft rigtig svært ved at finde fiskene i dag. Og vi har haft rigtig svært ved at finde ud af, hvad de egentlig gerne vil hugge på. Så, men som I så tidligere, så skifter jeg jo til den her avn fra DC Lure i en hvid farve med de her lyserøde hugpunkter på, som bare har leveret stabilt med fisk hen over vinteren. Rigtig, rigtig fin vinterfarve. Og den gjorde det igen i dag med så flot en blankfisk her. Vi har egentlig tænkt os, at vi skulle sætte fisken ud, men da den kom ind, så vi, at den havde simpelthen slugt krogen så dybt, så det var ikke en mulighed desværre. Men det er jo heller ikke en skam i, når det er så fin en blankfisk. Den ryger med hjem til gryden, og så får vi lavet et lækker måltid ud af den. Jamen, status er nu, at vi har fået fisket den her vi af. Men ikke du skal dele med ikke klage. Nej, det skal jeg egentlig ikke. Altså, med en fisk på 55 og stået blank med løse skæld, så er det jo egentlig en vellykket tur allerede der. Ja, men man kan sige, at vi har ikke haft det der bonanza-fiskeri, hvor vi har haft mange hug og så videre. Så nu er vi egentlig sådan lidt på at finde et andet plads, fordi vi har fisket en lille time yderligere. Næsten en time, siden vi fik den store fisk der, og der er bare ikke sket noget. Så nu tænker vi lidt, at vi skal videre. Så vi sidder egentlig lidt og lurer på en plads her, hvor at vi har en å, der render relativt tæt på, så der er en fredning der. Ja. Men så kan man gå lidt længere henad og så fiske op til fredningen, så man egentlig har et godt stræk der, hvor at der ikke er nogen fredning. Der kommer en lille pynt derhen med nogle muslinger og lidt forskelligt ud i vandet, og nogle tankbuske og sådan, så det burde der holde nogle fisk. Så skal vi det endnu være effektivt på den nye spot. Ja, det er vi nødt til at være. Vi må nødt til at steppe vores game en smule op. Der skal ske noget.
Vi er kommet hen til en ny plads, og der er gået en time. Hvilket betyder, at jeg skal have min number one tilbage igen, Søren. Det gør det er jo reglerne. Fanger du så fedt? Jeg fanger en kæmpe. Så stor her. Så stor. Nu må jeg jo gå af med favoritblinket i dag, hvilket selvfølgelig er sørgmodigt, men vi vil få det bedste ud af det. Jeg skifter om til sådan en lille gøjen her, også fra DC Lures, i en grøn version her. Jeg tror, den kan fange fisk, hvis vi endelig skal over på det neutrale. Den har også det her med nogle rigtig flaksende spindstop. Vi er jo kommet til sidste plads for i dag. Vi har cirka en time tilbage at fiske i, før det bliver mørkt. Så nu skal vi virkelig ud og give den gas, og så håber vi lige kan trække et point over på den neutrale side. Ellers så er det græsfarven, der løber med sejren. Det må vi se. På den her plads her, der vælger jeg at gå lidt tættere på landet, end jeg har gjort de andre steder. Og til dels fordi, at der er rigtig dybt under land her. Det skråner noget mere kraftigt ned. Og så også fordi, at længere ude der er der sandbund, og så kommer det spændende faktisk helt herinde tæt på kysten, hvor vi har nogle små tangbuske og nogle sten nede på bunden. Så efter min erfaring, så kan havren altså rigtig godt lide at gå kystnært sådan nogle stræk her, og simpelthen gå og snuppe fødeemner herinde. Og jamen, går man ude i, hvor det sker, jamen, så skræmmer man højst sandsynligt over fisken. Så det er altså vigtigt at få lavet nogle kast her på langs af kysten, herhen af, hvor man kommer til at vade. Og så egentlig bare lægge kast henad og på skråt ud af. Øj, der er sgu fisk! Der var fisk, mand! Ja! Jeg troede, det var bunden. Øj, sådan, mand. Jeg troede sgu, det var bunden. Det bekræfter også bare teorien. Sådan, mand. Jeg tror ikke, vi behøver sådan net. Men den er en lille tyk en. Lad os bare tage den i nettet. Ja da. En lille tyk en, hva'? Ja. Den er fin, Den har altså lidt en crazy farve, den her. Fin fisk. Og det er jo på det neutrale. Så to fisk til pangfarver og en til neutral. Dagen er slut, og det er vores lille challenge også med krasfarve versus neutral farve efter havørrederne her i foråret. Og resultatet? En overbevisende 2-1 sejr til de krasse farver. Overbevisende. 2-1 i hvert fald, men en stor fisk på krasfarver, det må man sige. Den var altså delt flot. Ja, så selvom vi ikke fik mange fisk i dag, så har det helt sikkert været en helt perfekt tur. Helt sikkert. Noget svingende vejr, der måske har haft lidt indflydelse på fiskeriet. Men noget sol, der lige tittede igennem, og en sindssygt flot aften her til sidst. Det her det har selvfølgelig bare været vores lille intern konkurrence, men tager man ud en anden dag, kan resultatet måske være en helt anden. Men hvad har du bedst erfaringer med her i foråret? Er det krasfarver eller neutrale farver? Smid lige en kommentar ned i kommentarfeltet, giv os et like, og så subscribe på kanalen. Og så håber vi, at vi ser dig ude i vandet næste gang.